Jonas skal kæmpe om det her. Ja, Thor har lige nu, tror jeg, der. Nej, jo, nej. I skal ikke ind til punkten lige nu. Godt, Thor. Det er Markus. Det er Markus Olsen lige nu. Det er Markus Olsen, der har førstepladsen. Andenpladsen lige nu. Det er nummer 61, tror jeg, det er Joel. Det er Joel Audio, Finland. Tredjepladsen lige nu, det er nummer 91. Det er Jakob Nielsen. Det er Jakob Nielsen lige nu. Thor Juhl sikker, så kommer tilbage på den rigtige bane. Det er Solly foran der, der bliver det Markus Lem. Der tager han der, og så er han Joel Audio. Jakob Nielsen.